Mm. Nej, jeg brugte ikke spam shotgun. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg brugte gæt. Jo, den anden jeg fik. Ja, nu står der 3-7. Jeg blev 3 levels af det. Ja. Jeg har sgu købe det. Jeg har sgu købe det. Alle sammen husk at subscribe, okay? Jeg vil gerne have den video kommer op på 100.000 subscribers. Eller først... Du er 100.000 subscribers. Nej, først vil jeg gerne have, hvad hedder nu? Sådan, at den kommer på 10.000, og så næste video skal den op på 100. Så jeg kan lave nogle mere videoer, så kan jeg også lave nogle GTA-videoer og Roblox-videoer. Så hvis I vil. Markus, vi skal vinde den her game. Vi skal nok prøve at vinde, gutter. Gutter, det er ikke altid det virker. Er det ikke rigtigt, Markus? Markus, hvorfor taler du ikke, Markus? Markus. Jeg taler det også. Jamen, jeg kunne ikke høre dig, bro. Jeg følte, jeg snakkede med den der sten her. Jeg grin, jeg ved det, jeg er sjovt. Hvor gutter, jeg får Markus altid til at dø grin, så det er mig. Hold da op! Hold da, hvad er der sket med Mabu? Hold da helt op. Ja, men kan du se den der lysende ting ude i isen? Isen? Hvor er isen? Nå, ja. Kan du ikke se den der lysende ting der? Kan du ikke se den lysende ting? Jo, hvor mange har jeg lige sagt jo til dig? Er du klar, Markus? Ja, jeg er klar til at flytte den her. Okay. Det var godt for mig lige nu. Wow. Jeg får damage. Minis. Alt muligt. Han der spiller Bros. Selvfølgelig altid. Markus, kan vi røde dig som så, okay? Ja, jeg kan godt passe på. Så her det kan få. Sammen her inde i huset. Markus, bare gør dig klar, okay? Er du klar til at skyde? Du dør, du dør! Kom du ind, Markus. Jeg dræbte en. Let's go! Der er en efter mig. Den her. Der er nogen, der er virkelig gode her. Ja. Jeg må lige ved at flække dem. Har du ikke flækket dem, eller hvad? Jo, jeg har flækket en. Skal du have nogle minis? Hvad? Skal du have nogle minis? Nej, jeg har. Jeg vil bare gerne... den her. Skynd dig væk! Der er 2 her. Vi skal væk herfra. Op ind. Så bliver den anden.
Nej, det er en bot, det der. Jeg dræber Markus! Godt. Sådan. Markus, du er så vild, der. Du er god, bro. Hvad for nogle våben? Okay, han har dårlige våben, ham her. Hvorfor han skal det? Han har shotgun der. Bro, alle sammen, den er shotgun, ikke? Og altså, den er ikke så god. Nej, jeg har den der Undskyld, hvis jeg ikke lidt stillet på. Undskyld, fordi jeg ikke snakker så meget med. Ja, jeg fokuserer. Der er hun her. Hvad er der? Jeg kunne høre fodspor. Eller fodtrin. Jeg kan 2. Damn! Hold op. Det skal jeg gøre, de er svært. Jeg går lige at stikke af. Nej. Lige meget. Jeg kommer tilbage, gutter, okay? Jeg kommer tilbage, man. Okay. Men bare check ready. Jeg har sgu gået det. Okay, gutter, jeg er kommet tilbage. Okay, vi skal nok prøve at vinde den. De spammer os. Den, der har lyst til at De har spille med spillet mig. shotguns. Den, der har lyst til at spille med mig. Bare skriv jeres navn, så skal vi godt spille et eller andet dag. Markus, skal jeg se hvorfor jeg døde? Hvor jeg havde ikke en god shotgun. Jeg har heller ikke en god shotgun. Jeg har den der pump shotgun. Nå. Jamen, den er også god, hvis man kan finde ud af at bruge den. Så er den god. Jeg kan bare lide den der auto shotgun. Okay, hvor er den hen? Hvor skal vi lande hen, min her? Vi vil prøve at lande der ved den der sådan lidt lysende ting. Sådan der sten. Nej, det er det. Der er 2 chests. Nej, der er 3 chests. Der er en. Jeg skal bare passe på. Jeg skal lige snurre den her sten her. Der er en her. Jeg fik en shotgun. Den der dårlige en. Hvor? Markus, hjælp mig, Markus! Jeg har 2 skud. Markus! Jeg har 2 skud. Altså, hvad er det her for et sted? Nej. Løb væk. Men hvor jeg kunne ikke få en chest. Og jeg fik 2 skud i den chest, jeg fik. Nej, vi kunne
begynder. Hvad var det? Hvad var det? Den her sted, den lander vi ikke i. Nej, vi lander ikke i den sted. Okay, hvor lander vi? Okay. Hvor kan du bestemme dig? Godt bestemt. Ja, så kan du bestemme. Markus, nu Ja, skal vi prøve at lade være med at dødsområde. Fordi vi ikke... vi skal prøve at lade... Nej, vi er ikke noobs. Bare fordi folk stemmer. Og gutter, hvis I ikke tror vi er noobs, ikke? Så bare tror det vi ikke noobs på. Men folk svømmer. En diamond chest. Jeg fik en lille af hvert fald. Vidste du det? Jeg dræbte en. Ja, en diamond chest. Det er skidt for ham. Jeg har ikke fået en blå shotgun. Det kan du faktisk ikke. Jeg svær dig selv. Det er ikke mig, der fighter nogen. Lad være med at fight nogen lige nu. Jeg kan se dem ud igennem vinduet. Nej, jeg dræbte en. Jeg dræbte en lige før. Hvor er den her chest? Der er også en anden chest for mig, jeg ikke kan finde. Fandt du den? Nej. Det er bare fordi, jeg kan høre nogen over det hele. Og nu er der nogen efter mig. Det er Goku. Okay, godt, jeg kommer. Markus, pas på mig.
Undskyld gutter, men altså det var bare lige min mor, der kaldte mig, så gutter, jeg er klar igen. Markus, er du klar? Ja, jeg kan jo en eller anden chest op et eller andet sted. Ja, også. Nå! Hvis jeg dør, ikke gør, så er det kun den der chest, jeg ikke kan finde. Jeg vil gerne have en shotgun. Alhamdulillah, der fandt jeg. Der er der en auto-shotgun. Selvfølgelig kommer den der shotgun med 2 skud i, som der er rigtig skrald. Ja, den er jeg lige proppet for en auto-shotgun. Okay, pas på mig, okay? Okay. Hej gutter. Ja, gutter. Jeg er tilbage igen. Markus, der er nogen. Hvor jeg fandt chesten. Der var der 2 ting i. Der er nogen. Ikke dræb ham. Ikke ekstra. Skrift der på, du er så skrald. Ikke der, Markus. Nej. Jeg vil lige passe på mig. Må jeg gerne sætte noget, Markus? Jeg kommer lige om lidt. Skib på mig. Nej gutter, jeg skal ikke tro, jeg nu begynder jeg skiftede det der grå til den, jeg skiftede den der grøn shotgun til det der grå, for den der grønne, den der centrally pump shotgun, ikke? Jeg synes den er bedre end den anden, så det derfor. Jeg synes den er meget bedre. Hvis I ikke synes det er fair nok, det er fair. Men jeg synes, at den der, som jeg har lige nu, den er bedre. Okay. Der er forskel på den anden, og der er forskel på den der og den anden. Men jeg håber ikke på det. Tilbage. Er du tilbage? Markus, kan du se den der jeg har? Den der shotgun. Den skifter jeg i stedet for den der. Og ja, kan du se den shotgun jeg har? Kan du se den shotgun jeg har? Den skifter jeg i stedet for den der. Og jeg har den i grå. Ja, men har du æreskud, jeg må få? Ja, jeg har 152. Giv mig lige noget. Tak for. Du er så en god. Oh, damn! Det er Mythic! Let's go! Hvordan fandt du en Mythic? Det ved jeg ikke. Jeg gik bare herop, så fandt jeg den bare. Nå, jeg tror den er faldet af toget. Jeg tror det er dem vi dræbte lige at tage toget. Er der flere bigs? Markus, har du SMG? Ja, jeg har SMG. Okay. Skal vi et sted ind? Ja, kom her. Jeg har lige... Der er en launchpad herovre. Hvad? Der er en launchpad herovre. Kom. Er du klar? Vi tager launchpad. Er du klar? Ja. Kameraerne først, Markus. Som vi altid siger i Borgerlig, han er ikke en dame, han er en dreng. Han laver sjov med. Er det rigtigt, Markus? Jo. Så jeg skal ikke tro, at han er
for hjælp, Markus. Nej, han er mega noob, ham her. Er han noob? Ja. Dans Ja, jeg pickaxe ham. Jeg har lige pickaxe ham. Det der, sådan, bro. Han har det der fodboldskin på. Nu kommer han sige det der. Der er en lille en af dem der. Drop Tom, hvad siger man så, Markus? Tak. Selv tak. Der er en lille en af dem der. Hvor er Hvor er dem den? der? Hvor er dem der? Hvor den er ikke så god. Men jeg Så lige komme og danse på dem. Lige danse på dem. Jeg tog den, Vilmer, jeg tog den. Hvorfor tog du den? Nå, jamen, det er fordi den er lille. Jeg skal bare lige finde en lille af den anden, så gør jeg det. Så vil jeg komme her. Bro, så bare husk at skrive jeres navn, hvis I vil spille med mig, okay? Okay, gutter. Jeg vil gerne spille med hende. Jeg vil gerne spille. Men hvis I husker, bare husk at skrive jeres navn for kommentarer, så skal jeg nok gøre det. Jeg kan godt spille i ferien, hvis I vil. Hvor skal vi hen? Hvad? Jeg har fundet en bil hernede. Jeg har fundet en bil hernede. Wow. Okay. Hvor er min shotgun, okay. Okay, Markus, gå ind i bilen Og så... han har Cybertruck. Nej, ved du hvad, jeg tager bare det der. Kør, Jeg har også den her bil. Nej, du går ud af cirklen. Tilbage. Nej, Markus, hvad laver du? Min controller løb lige tør for strøm. Har du puttet den i strøm? Ja, jeg har lige puttet den i strøm nu. Så nu sidder jeg bare til ladning med den. Skal de have en Cybertruck? Det er min Cybertruck. Hvad? Det er min Cybertruck. Ja, så kan du lave en til. Jeg fik den gratis. Ja. Vi fik en gratis skud. Og vi tager øen. Var du klar over at... Okay. Vil du have svær? Har han ikke en shotgun? Nej, han har ikke en shotgun. Han har et svær, ildmaske og en medalje. Okay, Jeg vil ikke have svær. Hvad? Jeg vil ikke have svær. Okay, jeg tager svær. Okay, så tager jeg medaljen og ildhoved eller ildmasken. Der er nogen her. Er der? Ja, der er nogen her. Der er to. Dør du, Markus? Nej, jeg dør ikke. Han blev helt forvirret. Jeg er klar. Der er en anden en. Var det ikke mig, der... Jo, det var mig, der... Kom over til en. Tag en bil, Ja. skynd dig. Jeg tager en bil. Du kan tage min anden. Det er min anden der. Jeg tager medaljen og ildmasken, og så tager du sværmen. Fløj 200 meter. Jeg skal lige der reload min våben, inden jeg skyder ham her. Nå, er du op? Kom op. Ja, jeg venter på dig. Jeg venter bare på dig. Jeg tror, jeg står på taget. Vi skal stå 2 forskellige steder. Hvad? Fordi han skyder efter os begge to så. Hvor skal jeg stå på? Gå derned. Kom, skyd.
One Lad hen. være med at respawn hen til mig. One hen. Der kæft. Hvor har respawn altid? Nej, der kommer spillere. Vi skal væk. Vi skal væk herfra. Vi spiller dem. Væk. Hvorfor går han kun efter mig? Jeg har stukket den af. Kan I ikke bare lade mig være i far? Den får stikke af, der spiller, er der ikke spiller? Jo, der er spillere. Vi går derop lige om lidt. Jeg kan bare lige heal igen. Jeg har 3 medkits. Kom, jeg har 3 medkits heroppe. Ja. Og så har jeg 1 mini. Jeg har 4. Jeg kom til. Wow, den skyder stadigvæk efter mig. Hvor? Han er deroppe. Vil du gerne have minis? Nej, jeg har et på minis. Jeg sidder og hider. Markus, om der er en god. Det er derovre. Markus, det er Det er med her. Markus! Ja, jeg kommer. Kom nu. Hvorfor gik du ned? Han er. Der er man. Go some, please. Nej, jeg tager lige dit kort. Ja, go some. Du skal dræbe mig. Der. Ui! Tag den hånd. Ja. Han er det der. Det der pump et eller andet. Ja, det der pump. Jeg hitter lige. Reload. Ja. Ja, Markus! Du er så god, du er. Jeg sværger. Jeg tager den der til mig. Jeg vil gerne have den. Jeg tager også den der. Tag den der shotgun til mig. Please. Jamen, jeg har ikke nogen shotgun så. Jamen. What? Ready up. Er du ikke snart færdig med videoen? Og på Return til lobby, jeg skal lige skifte skin. Altså, gør du ikke her, jeg skal filme eller hvad? Jo. Hvorfor spørger du så? Har du ikke gjort den sådan i en time nu? Nej, bro. Jeg har kun gået en halv time. Der skal lige gå en time. Okay, hvad vil du spille? Altså, dem der spiller Fortnite har i Juicy WRLD. Skriv på kommentaren, hvis I har. Hvad vil du spille? Skal vi prøve at spille OG? Everybody's talking about the good old days. Welcome back to the good old days. Skal vi prøve at spille OG, Markus? Jeg vil prøve at spille OG. Okay, gutter, vi vil prøve at spille OG. Så spiller vi OG.
Altså, klokken er 3. Skulle der ikke være opdateret nu, eller? Jo, det tror jeg. Måske efter den her runde, så kan vi lige bare gå ud af Fortnite. Ja, så stopper jeg også lige videoen. Eller så tror jeg på, så laver jeg en ny. Når du pludselig laver en ny, du kan bare sætte den på pause. Jamen, ja. Du kan bare sætte videoen på pause.